Hvad er det egentlig? Hvad? Nej, slet ikke. Bare til lyd. Ja. Jeg kan huske, da vi optog til YouTube, der er det bare det helt perfekte til lyd. Eller der kan man næsten ikke køre... Nå ja, men det er jo fordi, jeg har leget i lydindstillingerne og sådan noget. Got the top shot. The room's sealed. What now? I'm gonna try to free it from out here. Okay, I can see the room. Se, det var det, jeg sagde, Carsten. Vi kan snart flyve. It's gonna blow us clear of the Eudora. Everyone find something to hang on to. Jeg kan godt lide at flyve her ved siden af dig, ikke, Carsten? Åh oh, nej, ikke det her. Bare ikke det her. Og det har jeg tørt 7 gange sidste gang, tror jeg. Ja, eller sådan noget. Åh, oh, fuck. Hvor er du henne? Isaac, where jeg gik om på. I'm coming. Just hang on. Men jeg hang jo sådan set på den der kast der, ikke? Hvem er den tredje person der, wait, what? Vidste vi overhovedet, at vi kunne skyde dig dengang, det tror jeg ikke engang, jo. Nej, det var derfor, vi også døde, jo. Hey, watch it! I can't see around it! They punched through it! Oh no! Es første forsøg, jo. Vi er fucking gode. Fuck, det er lidt easy. Okay. GG easy game. Okay. Jeg kan bare forestille folk, fordi der er gamle Dead Space videoer, der bare sådan fucking idioter, man. Hvordan kan ikke vide, at de skulle gøre det der? Ja, at de kunne skyde og sådan. Okay, Jon, lad være med at blive lost den her gang. Carsten. Vi har stadig det der problem der med, at vi ikke kan se, hvor vi skal hen. Skal jeg lade være med at blive lost? Okay. Altså, du kan sgu da godt se, hvor du skal hen. Bare hold den der... Nej! Kan jeg nemlig ikke. Looks like the power's out everywhere. Jo, der er den. Ja, ja, men... Det er ikke det, jeg mente. Right. I'll see if I can get inside. Åh, LOL! Hvordan fuck gør man nu det her? Well, we've got air and dust. Any sign of Ellie? No. Looks like I'm the first person through here in a long time. Oh, lol, Carsten, jeg fandt en nærtank. I'll try to open the cargo doors. Hang on. Wow. Kan vi ikke få den ind? Wow, lame. Ej, vi må ikke tage den med ind. Ej, det kan jeg godt se. Det kan være farligt nemlig. Det kan være, at den giver os for meget luft herinde. Hvordan ved vi overhovedet, hvad chapter det er? Det er jo chapter 1, når jeg tænker, når det er færdigt, så kan tage jeg i brusen. Og der er en upgrade ting der er. A heavy standard frame. Hvorhenne? Der er han. Jeg ved ikke, om du også har fået den. Jeg har selvfølgelig ikke plads til den, ikke? Men nu skal jeg lige se. Jeg har 3 store medpacks, egentlig. Du har 3? Jeg har 3, ja. Har jeg også. Hvorfor er det her spil slet ikke skræmmende, når det er, man sådan har spillet det sådan? Det er bare, når man spiller co-op og sådan også. Vi sidder også bare og hygger os, jo, altså. Hey,
spil, vi er slet ikke skræmmende, når vi spiller det sammen. Mark's really pale. I can't stop the bleeding. Hey, Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. All right, there. Now get in here. Give me a hand. Fanden prøvede du på? Skal bruge en af dem her, så vi kan huske. Åbne ud døren. Ja, hvis du tog den her boks ud af mit hoved. Ja. Ved mig ikke, og der er boksen sådan... Det bugger altså, det gamle spil, ikke? Hvor fuck blev den af? Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen in lock. Hvor fuck smed du den her? Jeg kan ikke åbne dørene! Don't stray too far, that's an order. Nå, du tager den her box-ting, og så... Ja, og så ligger den der. Så åbner du den her fucking dør, man. Og fuck blev de nu af? What? Det er det, jeg siger, Carsten. Skal vi overhovedet bruge dem, eller hvad? Hvordan er det nu fucking, man åbner de her døre her? Nå. Men var det dig, der åbnede den? Nej. Ja, smed du... Er det fordi, der er et eller andet sted herinde, vi skal sætte dem, eller hvad? De må jo ligesom skulle være blevet brugt til et eller andet. Okay, prøv at du åbne døren. Problemet er, den vil ikke altid lade mig åbne døren. Nu forsvandt den igen. Det er også ligegyldigt. Var det mig, der åbnede døren der egentlig? Den sidste? Ja. Det kan være, at vi slet ikke skulle have de der ting her. Nej, vi skal den her vej. Vi skal den her vej. Jeg skulle slet ikke have dem med. Lol. Jeg tænker lidt, hvorfor... Jeg har aldrig lagt mærke til, at der er en person her. Virkelig? Ja. Okay. Jesus. Coffins everywhere. Ah, jeg har fundet en Tesla call. Executions. Oh, det er slet ikke set. Why do you say that? Blood stains on the wall are head high. That's no good. Fat er stadig, hvad den åbner de her døre. Gør du ikke det, eller hvad? Jamen, de er dumme. Åh, jeg... hvad? Det er fordi, du skal herovre. Upgrade circuit. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine. Can we cut through it? No. Ah, det er så dumt der. Nå, heldigvis er vi tæt på et eller andet her. Så hvad det hedder vi? Synes du pauser helt vildt meget? Nej, men det er fordi, at jeg trykker på escape automatisk, når jeg skal ud af mit inventory. Det er jeg vant til fra andre spil af jo. Great of death er den første søg efter ting. Det har jeg ikke plads til. Hvorfor er der ekko på? Det ved jeg ikke. Ligesom der i starten, hvor jeg kan høre dig to gange, altså sådan...
Og du crafter allerede. Ja, ja. Ja. Blueprints. Jeg kan lave en basic line gun i hvert fald. Okay, blueprint. Jeg kan lave, jeg har noget sådan så... Man kan få en, der hedder en Mjølner. Mjølner. En Mjølner. Den der basic line gun, den... Jeg tror faktisk, den er ret skrald. Ja, det er sådan en, man fortryder at lave i hvert fald. Altså, er der ikke en shotgun? Jo, der er shotgun. Det er den, jeg vil spare op til. Mjølner. Den ser egentlig også ret fed ud. Men det er shotgun, jeg skal have sammen til. Weapon upgrades. Craft no weapon. Fuck mig, jeg kan slet ikke huske noget, altså craft items, weapon upgrades. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har fået lavet her, men jeg tror, jeg har fået lavet et eller andet underligt i hvert fald, Karsten. Og den er, og alt ud efter fra dens damage, så tror jeg, den er rimelig OP. Okay. Heavy standard line gun. Den har jeg bare lavet, altså sådan ud af dele, jeg havde. Jeg har ikke engang craftet mig. Jeg har bare puttet det der stykke. Wow, okay, Karsten! Det var den, der var skrald, kan jeg huske. Det var den, man fortrød. Nej, det er det en, jeg selv lige har bygget. Ja, Karsten. Jeg har selv lige bygget den her. Nå, vent, hvad? Altså, jeg har ikke brugt nogen ressourcer på den, skal lige siges, Karsten. Ingen ressourcer på. Jeg har ikke brugt nogen ressourcer på den. Jeg har ikke været inde i blueprints for at bygge den. Altså weapon crafting, altså craft new weapon, eller? Ja. Altså heavy standard frame. Ja. Tesla coil. Ah. Du har kun brugt det der Tesla coil og standard frame. Ja. Ja, jeg er done. Så er fuck. Hov, jeg skal lige... Jeg vil meget gerne lige have... Ind og... Jeg skal lige have nogle ting ind i mit storage system i hvert fald, ved jeg. Og så skal jeg lige have upgradet her. Jeg skal have noget reload på i hvert fald. Jeg ved fandme ikke... Jeg tror, jeg putter min large eller medium medpacks ind. Og så tager jeg bare de små med. Ja, nemlig. Altså, vent, jeg har et eller andet. Måske to ammo og seng. Og jeg har min machine gun herinde også. Og ammo har den her. Jeg har 97. Altså, jeg tror, den er rimelig beast, den her, hvis der er, man sådan kan bruge den ordentligt. Hvis han hovedet
Jeg tror, den er beast, hvis det er, man bare...